Jeg har en god ven. Ja. Og det har I også. Det er Jajen. Yes. Lad os ringe til ham. Elsker Jajen. Ja, og til lytterne, der ikke lige kender Jajen. Jajen er en fuldstændig genial tv-karakter. Jajen, han er en kendis fra regional tv i Silkeborg, og har blandt andet Jajens Corner, som er et fuldstændig genial talkshow, som er en stor anbefaling herfra på YouTube. Men udover at han har Jajens Corner og laver en masse forskellige ting, han har blandt andet også et radioprogram, så laver han altså også jokes på TikTok. Dem er han flink til at dele ud til os, så jeg synes, vi lige skal ringe til ham og høre, om vi kan få et par stykker. Yes, let's go. Hej, Jajen. Hej, Jajen. Hallo. Det er slået på tråden. Ja, men det er jo det, det er jo det. Hold da op, så kan det altså kun blive en god dag i dag. Når I ringer. Det er dejligt sagt. Ja, tak. Det er simpelthen fantastisk. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre, når I ikke ringer til mig mere. Nej. Jamen, så må vi lade med at stoppe med det jo. I må bare blive det. En aftale. Det er godt, det er godt. Og I har brug for nogle jokes i dag, kan jeg næsten fornemme. Lige præcis. Okay. Hvorfor gnider kvinderne øjnene om morgenen, når de vågner? Nu kæft, jeg har ikke. Nå, jeg ved det. Hvorfor gør de det? Ja, hvordan kan det være? Jamen, det er fordi, ingen også har, det kan klø. Okay, det var faktisk... Ja, ja. Jamen, det er sjovt, jeg gnider mig aldrig i øjnene. Nej, men det er jo også, fordi du har nogle også. Ja, ja. Okay, hvis din røv var lavet et kebab, så er det fyldt med dressing. Er det en... Er det en scoreblik, eller er det en joke? Det er et statement. Nej, det var altså en joke. Det var altså en joke. Det er nu lækkert. Nå, men det ved jeg ikke. Kvinderne plejer, der synes, det er meget lækkert. Så er det jo en scoreblik, Jajen. Nå, okay. Men altså, ja. Går det i Silkeborg? Det, måske halv om halv, jo. Okay. Ja, jeg bor i Silkeborg. Det gør jeg. Ja. Hvad er forskel på en hotdog og en dame? Er de gode, du har taget med i dag? Ja, hotdoggen stønner ikke, når den får pøls. Ja, ja. Hvad, ryger din dame efter sex? Ja, det gør hun. Oh, så må du nok heller lige sætte hasten lidt ned. Jeg synes, du er gået lidt tilbage på det andet hold nu. Det er blevet sjovfuldt. Ja, ja, det sagde jeg også. Det var lige bare lige en enkelt for dig. Er det, det er Jajens frække corner, vi har ringet til. Ja, ja. Der er lidt tema i dag. Der er noget kødtema og noget lummer-tema også. Det er lummer special. Ja. Ja, lummer special. Jeg har gemt de lummer her sådan lige til i dag. Dagens anledning. Ah, men det er fedt, Jajen. Det er dejligt. Okay. Fordi der skal også være nogen af dem jo. Ja, det er det. Så bare vi sidder og bliver røde i kinderne herovre. Ja, vi bliver helt generte. Ja, og sultne også. Og sultne også, okay. Ja, okay. Nå, det bliver faktisk ikke af det. Nej, nej. Ej, men Jajen for Søren, du er altid manden for en god joke. Jamen, det er der. Det er der. Du skal, jamen... Så, I kan jo altid bare slå på røven, det er helt sikkert. Det kan I altid gøre hos mig. Det gør vi. Det så jeg er på ret med en jokes, og man kan jo altid gå ind på min joke-kanal, Jajen Bertelsen på TikTok. Yes. Det er her med givet videre. Jajen Bertelsen på TikTok. Det. Tak for det, Jajen. Yes. Jamen, så må I have en fantastisk dag jo. I lige måde. Tak og lige måde. Snakkes, Jajen. Ja, det gør vi. Hej. Hej. Okay, det er en god joke, det er en god joke, det er en god joke.